Hej alle sammen. I ved, at jeg jo kan trylle med mange forskellige ting. Nu vil jeg vise jer et helt vildt spændende stykke værktøj, som findes herude på Odd. Det er ret interessant. Og til det her har jeg brug for min anden snedkerven, Rasmus, til at hjælpe mig med at demonstrere, hvordan man bruger det her værktøj. Så Rasmus, vil du lige komme herover? Ja. Se, Rasmus han står her. Vi vil gerne vise, hvordan man tager et askebager, som det her, ja, og så putter det i den meget interessante værktøj, nemlig skraldespanden. Ja, hvis så Rasmus vil demonstrere herovre, der står den. Ja, og den står endda, så man kan komme til den. Ja, og så hælder Rasmus. Hvad gør du, Rasmus? Sig lige. Jeg åbner, altså, jeg hælder simpelthen, jeg vinkler den her, så ligger en god vinkel, ikke? Jo. Og så står jeg bare og banker det ud her. Nej, hvor er det smart, altså. Wow, og så er den tom. Må jeg lige se? Så er den tom, så kan den bruges igen. Det er eddermame smart. Hold da op. Ved du hvad? Og hvad gør du med, hvad var det andet, du havde med? Så har jeg sådan noget her, sådan, jeg ved ikke, en gammel sådan kartonæske af en eller anden. Ja, den kan spændende. Ud Ja, her, ja. Lidt sammen, så, Ja. og så løfter jeg op her. Ja. Og hvad har det mere? Har du mere med? Jeg har også sådan en fin gammel portvinsflaske. Portvinsflaske og en pant. Den Og jeg ved, jeg er ekspert i det med pant, fordi pant, det er der nemlig også noget værktøj til. Det er her, der står dansk pant. Og det er ikke fordi vi er racister herude eller noget som helst, men det er fordi vi har en sted til dansk pant, og så har vi et sted til bare det de kalder for pant. Men det behøver ikke have noget med politik at gøre. Men se nu væltede den, og det var endda også fyldt med snask i, så man kan lige hælde den ud inden, sådan her. Så hælder vi den ud her. Ja, måske ikke lige der, det er måske en dårlig idé. Vi måske lige gå herover til afløbet, hvor man kan hælde det ud henne. Det er her. Så hælder vi øllen ud i afløbet, selvom det måske er helligbrød for nogen. Men så kan man jo drikke den, hvis man har lyst til det. Så løber jeg tilbage, og så putter jeg den i dansk pant. Ved du hvad? Jeg siger, ja, så kan være, at Rasmus lige vil assistere mig her. Så putter vi den i her, se her. Plut. Og hvilken tilfredsstillelse. Og man bliver helt glad bagefter. Ja, så er der klar til de næste, der kan komme ind og hygge sig.